det er meget vigtigt, når vi taler om digital dannelse, og når vi taler om at skabe en bedre, tryggere og sikrere digital verden for børn og unge, at vi lytter til dem. Jeg tror, vi generelt er kommet til den erkendelse i dag, at der ikke er en fysisk verden og en digital verden, men det er en del af det samme univers, og at det fylder. Det er her, det eksisterer, og vi er nødt til at forholde os til det. Det medbringer alt muligt godt, men det medbringer også nogle udfordringer. Og en af de udfordringer er blandt andet forretningsmodeller, fastholdelsesmekanismer og algoritmers betydning for børn og unges trivsel. Og det er derfor, at dagen i dag, Sikker Internetdag, blandt andet handler om det. Jeg tror på, at rigtig mange børn og unge forstår meget mere omkring algoritmer, og hvis de klikker på den her video, så kan det få betydning for deres feed. Jeg håber og tror også, at de forstår, at det de giver, når de går online på sociale medier, det er data, det er privatliv, og jeg tror også, de begynder at forstå, at hvis de bliver udsat for noget ubehageligt, eller noget grænseoverskridende på nettet, så har de ret til hjælp, og så kan de bede om hjælp. Vi skal på en eller anden måde forsøge at samle den viden og den erfaring, som de har, og som alle de folk, der skal passe på dem, har, og generere det ud til et bredere publikum. Og det er jo derfor, det er så sindssygt fedt at have en dag som i dag med Sikker Internetdag, hvor der er rigtig, rigtig mange unge mennesker, som stiller op, som bidrager, og som er med til at udvikle på det her område.